Jeg synes virkelig, det er så dejligt, at jeg kan komme og lege lidt med det. Sådan, jeg sidder ellers bare og læser hele dagen, og så kan jeg bare komme ud, og så kan jeg plante et eller andet, eller sådan lige tjekke på, hvordan tomaten er klar, eller om blomsterne er ved at komme ud og sådan noget. Jeg synes bare, det er så dejligt at sådan have lidt kontakt sådan, ja, til jorden på den måde. Her har jeg så plantet noget kål, jeg fik af min mor, og så har jeg plantet nogle beder rundt omkring. Jeg har spist faktisk rigtig meget af det her kål. Jeg har skiftet meget af jorden ud, så jeg kan, ja, så det ikke er lige så forurenet, fordi det er i Midtbyen, og Mejlgade er den ældste gade i byen og sådan noget. Men jeg synes egentlig ikke, at det bekymrer mig bare ikke særlig meget. Jeg fandt på nettet, og der var en sådan spirende organisation, kan jeg huske, at det hed, som hed Himmelhaven. Og jeg så, at det foregik lige på den anden side af gaden, så jeg tænkte, jeg har ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at tage med, nu hvor de gerne vil have noget mere grund i byen, og det er det, jeg alligevel har i gang i. Navnet Himmelhaven kommer fra, at vores drømme, vores længevarende ønsker om at have en taghave her i Midtbyen, så det vil være vores have i himlen. Det er der, det kommer fra, og det er stadig det, vi arbejder lidt hen imod. Her til efterår, der var vi nogle stykker, der simpelthen købte 100 tulipaner. Det var 100 tulipaner for 100 kroner eller deromkring, så jeg tænkte, ja, det kan man godt. Så tog vi ud gik en lille tur i Latinerkvarteret og med nogle morgenfruer, frø og stokroser og krokus og ærteblomster. Så har vi simpelthen gået rundt, og hver gang der var et stykke af jord, som man kunne plante ud med, så har vi enten gravet en tulipanblomsterløg ned, eller vi har sået nogle frø rundt omkring. Det er allerede sådan 10 cm høje, og det kan godt være, at det visner, men sådan er det, så har vi prøvet det. Vi kan bare gøre det igen til foråret, hvis det nu er.